Når en person ønsker bedre adgang til sodavand, er det belejligt at anskaffe en sodavandsautomat. Hvis personen søger på information omkring sodavandsautomater på DTU, er der ingen information at hente. I stedet bliver han ledt hen til Carlsbergs hjemmeside, der tilbyder en sodavandsautomat helt gratis. Dette tilbud fra Carlsberg har resulteret i, at der nu står 13 sodavandsautomater tilfældige steder på DTU. Automaterne er koblet på DTU's elnetværk, der bliver finansieret af Campus Service, uden at Campus Service har kontrol med sodavandsautomaterne. En enkelt sodavandsautomat bruger det samme som en 3-personers husstand i alt, eller det, der svarer til at have køleskab stående med 180 gratis sodavand om året. Dette høje forbrug er en betydelig fast udgift for Campus Service, som de ikke har kontrol over, grundet deres manglende viden om antallet af automater eller automaternes ydeevne. Da der ikke er nogen mulighed for at returnere flaskerne ved automaten, bliver flaskerne ofte smidt i skraldespanden. Når flaskerne bliver smidt ud i skraldespanden, skaber det en negativ disponering i forhold til sodavandsautomaterne. Dette er uhensigtsmæssigt for miljøet, da genanvendelsen sparer på råstoffer til eventuelt nye flasker. Problemet ligger i aktørnetværket, hvor Campus Service ikke er en del af anskaffelsen af automaten. Ved at gøre Campus Service til en mere central del i aktørnetværket, har Campus Service nu den kontakt, der gør, at der store interesse og viden for et miljørigtigt system kan realiseres. Når en person i fremtiden ønsker en automat for at få bedre adgang til sodavand, kommunikerer Campus Service nu på DTU's intranet ud til brugeren omkring sodavandsautomaterne. I stedet for at ringe direkte til Carlsberg, bliver personen nu henvist til at ringe til Campus Service. Campus Service vil nu vurdere, om det er fornuftigt at anskaffe en automat til den ønskede lokation. Derudover vil Campus Service finde et koldt sted, hvor automaten kan stå, og installere timer på kompressoren i automaten. Campus Service sørger derefter for at ringe til Carlsberg med instrukser og krav til automatens ydeevne, samt hvor Carlsberg kan placere automaten på DTU. På den måde har Campus Service kontrol over antallet af automater samt automaternes placering. På nuværende tidspunkt kan Carlsberg ikke tilbyde en automat med bedre ydeevne end dem, der allerede findes på DTU. Campus Service vender nu tilbage til den person, der har ønsket automaten, og fortæller, om ansøgningen er blevet godkendt eller ej. Sodavandsautomaten sættes op af Carlsberg, og Campus Service er nu med i processen. Automatens forbrug er nu faldet med 50%, hvilket svarer til en faktor 2 forbedring. Derved har Campus Service halveret deres udgifter til automaten og halveret de negative miljøpåvirkninger. Campus Service kan lave en aftale med Dansk Retursystem, der gratis henter opstillede poser til tomme flasker. Kasserne placeres ved siden af automaten, så brugeren nu kan returnere de tomme flasker på en miljørigtig måde. De returnerede plastflasker har potentiale for at genbruges 100%. En ny sodavandsflaske kan bestå af 50% genbrugsplast. Ved hver grad lavere rumtemperatur kan elforbruget formindskes med 3%. Kvaliteten af sodavanden forværres ikke ved en mindre temperaturstigning inde i selve automaten, så længe at sodavanden stadigvæk er under 10 grader, hvilket svarer til det vand, der kommer ud af en almindelig vandhane. Problemet med automaterne gør sig ikke kun gældende på DTU, men mange steder rundt omkring i Danmark. Problemet er, at dem, der har ansvaret, ikke har kontrol over automaterne. Ved at gøre de ansvarlige opmærksomme på problemstillingen, vil de være interesseret i mere kontrol over automaterne. Samtidig vil ønsket om mere energirigtige automater stige. På Danmarksplan er der over 20.000 sodavandsautomater, der årligt bruger strømmen til kommunale takster, der svarer til 70 millioner kroner. Disse udgifter kunne i stedet dække SU til 12.500 udeboende studerende. Hvis man for eksempel kigger på Gentofte Kommune, der har 200 foreninger. Hvis så hver forening anskaffer sig en automat, vil kommunen hvert år have en udgift på omkring 700.000 kroner alene til automaternes strømforbrug. En halvering af elforbruget ved brug af f.eks. timer vil altså have en tydelig indvirkning.